Fuck, det er dyrt. Hej, velkommen til. Så, nu kører jeg udmærket. Okay. 100 FPS stadigvæk. Ja, okay, super. I dag, der kan man se mig med min stærke arme her, ikke? Hold kæft, jeg er stærk. Ja, kom her. Og så Stefans mums. Stefans mums ved siden af ham. Ja, sådan der. Ja, der er ikke nogen kat her ved siden af mig. Og så... vi skal spille nogle survival games der. Er du herinde, Stefan? Ja, jeg skal herinde. Jeg kan... satan da. Okay, mit net, det lagger fuldstændig meget, fordi det er sådan, spillerne lige står stille nogle gange for mig. Jeg skal lige se her. Ja, men det er lige serveren, der lige fucker med os. Sker det også for dig, da? Ja, jeg bliver smidt tilbage og frem, tilbage og frem. Hun tager for hårdt fat. Jeg bliver jo smidt tilbage og frem hele tiden. Ja, jeg bliver ikke smidt. Mine spillere, de står bare stille ind imellem. Ja, det gør også der. Okay, nu er vi inde. Stefan! Jeg er her, Stefan! Stefan! Ja, der! Her! Her! Hey, lol! Lol! Man kan få sådan noget skjold noget nu, hvis du trykker i. Ja, det vidste du ikke det. Okay, så er jeg klar nu. Derinde. Skal man vælge et kit? Nej, det ser ud. Altså, tag... Nej, jeg nåede det ikke! Jeg nåede det ikke! Kister. Bare klik. Ah, jeg kunne få nogle buttons! Så kom væk! Kom væk! Hvor er du henne? Jeg er så bare væk. Jeg er på vej op til en by i væk. Hvad fanden det er? Men ja. Hvor er du henne? Kan vi ikke rotte os sammen? Ej, sgu da. Hvorfor ikke? Jeg har ikke engang et svær! God, det, det bliver... Ha! Stefan, det her det bliver... svært for mig! Ja. Jeg fik det første kettle. Hvor er du henne? Jeg står på et bjerg. Jeg har nogle bottle of enchanting, hvis det er. Fedt. Men ja. Jeg får lidt kiste. Jeg er jo sådan i kæmpe krasker. What the fuck? Kan du ikke komme hen til mig, Annie? Jeg ved ikke, hvor du er. Jeg ved sgu da ikke, hvor du er. Nej, men jeg har fundet nogle kister. Jo. Super. Jeg har set nogen. Har du? Ja, nej, hvor sjovt, hva'? Det er da godt nok underligt. Åh, de kommer. Yes, en bue og en pil. Og et svær. Yes. Bare hold dig i live. Damn. Det kan du sagtens sige. Jeg har et guldsvær. Hvad? Lysvær? Nej, ikke et fucking guldsvær. Nå. Jeg har mums på et spyd. Jeg rammer nogen. Stefan, jeg har mums på et spyd. Sådan. Fuck man, jeg har mange bottle of enchanting. Jo. Du kan bare ikke bruge den til en skid sammen. Jeg kan få levels. Ja, men... Yes, level 10. Woo! Super. Lapis lazuli, nu kan jeg enchant. Perfekt. Hvis jeg ser, hvor de er henne. Stefan, jeg er over ved sådan noget is. Kan du finde derovre? Is. Ja, jeg ser dig hen nu. Hvorfor? Er det der hopper lige der? Jeg hopper oven på, jeg står oven på sådan en sten. Ja, se dig, jeg kan se dig herinde. Jeg hopper herop, kig. Hvor? Herop. Kig opad. Der kommer en bag dig. Nå, det er dig, der står derop. Ja. Jeg ved godt, der er en bag mig. Ja, kom herind, jeg smider en enderpøl til dig. Ah! Her. Jeg smider en ned til dig. Ja. Tag den. Jeg har taget den. Og så kom væk. Kom nu, teleport mig! Stefan, jeg er heroppe nu. Kig op, jeg er over dig. Nå, der. Vil du have noget kød? Den er fisk. Stefan, jeg kunne høre en, der teleportede heroppe. Bag os. Ja, han er bag dig. Nå, pis, jeg døde. Wow, respawner man bare? Nej. Nå, jeg er spectator mode, så. Ja. Nå, kom Stefan! Nå, kom! Hop imens du slår. Så laver du critical hit. Det er der sgu ikke på den her server. Jeg ved ikke hvorfor. Jeg kan ramme ham. Jeg rammer i helvedes det. Ja! Kom. Tag alle tingene. Stefan, tag alle tingene. Jeg skal lige have liv for satan. Der er enderpearls og de... hvad er det? Fisk! Der er fisk! Og der er en bue, og der er noget bottle of enchanting, og en fiskestang, og en guld. Ja, jerntøj bedre, guld. Egentlig bedre end, guld svarer til det samme som, iron. Det holder bare, altså det holder lige så lang tid som iron. Men det er måske, nej jeg mener det er bedre end iron, men det holder lige så lang tid som iron. Wow. Tag
Tag bare alt, hvad du kan. Men der er egentlig ikke så meget der, jeg kan tage. Jo, tag buen og pilene, så kan du skyde nogle gange også. Jamen, har du pilene også? Nej, har jeg sgu. Du stiller ned til pilene i stedet for, Stefan, så får du nok... Ja, der. Sådan der. Så, nu skal du ikke være så ond mod mig. Super. Det var fandme nederen, du så dø. Jamen, jeg ved det ikke. Jeg holdt ikke lige øje med mit liv. Måske skulle kan, jeg... Kan du se, hvor de er? Ja. Prøv lige at blive her. Jeg er i spectator mode. Ja. Bum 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 bum. Selvom det ikke snyd. Nej, vi snyder ikke. Ah, nej. Det er det ikke. Det ser ikke ud til, at der er nogen tæt på dig. Okay, så hvor er det så henne? Jeg kan ikke se nogen. Hvordan kan du se en? Fordi jeg kan se, om han står lige der. Hvor er du henne? Er du stadig oppe på græskøjet? Jeg er bare et mindre et. Hvorhenne? Du vil teleporte til mig. Nå der, jeg har fundet dig. Åh, du jagter en. Ej, oh, du ramte ham næsten. Oh my god. Hey, der er også en over på iset. Over på iset. Ja, jeg så ham godt. Jeg så ham lige Stefan her et eller andet sted. Stefan Dane bag dig. Der, så kigger du. Svin. Hey, Stefan, den kiste herovre. Bag dig. Gå bag dig. Hvad fanden laver du? Oh my god. Hvor fanden blev du af? Døde du? Nej, jeg er ikke død. Jeg røg bare ned. Hvor er du? Nå, du er der. Okay, hvis du går... Nu er det svært at forklare dig. Gå over på det store orange græskar igen. Jamen, jeg har kun én. Ja, derovre. Sådan. Og så fortsæt den vej. Nå, der er en kiste der. Nå, det var der. Fortsæt over på det der græskar. Det der græskar lige ved siden af. Yes. Og så hopper du ned på det lille af dernede. Hop ned på det lille af. Der er en kiste dernede. Hernede? Nej. Til lidt til højre. Hvis du kigger til højre der. Den forkerte vej, Stefan. Hop ned i vandet herover. Okay. Og så gå over til det lille, der er bag dig. Det der mycelium. Bag dig. Der nej, ikke det der. Ikke det der bag dig. Derover ja. Nej, ikke der. Du sagde lige herover. Nej, herover på den anden side af græskarret. Oh my god. Derover ja, løb den vej. Ah, Daniel. Så er der en kiste der. Ja, hvor? Ja, hop op. Der. Ja, der? Ja. Der var ændret på ødelse. Nå, hvor er det henne? Der er også en, en kiste herovre, Stefan. Hvad? Der er også en kiste herovre. Hvor fanden blev du af? Nå, løb ned til, hvor den anden kiste var. Ja. Og så kigger du til højre, når du kommer derned. Så er der en åbning herovre i bjerget. Kan du se det? Nå, der. Ja, der er en kiste helt inden for enden derinde. Åh, jeg kan godt se den. Det er slet ikke snyd, det her. Der var det godt æbben der. Nå, skal jeg lige se, hvor der er nogle fjender? Ja, fordi altså, jeg bliver nødt til at nakke nogle af dem. Åh, der er guld heroppe og redstone. Og en kist. Jamen, jeg bliver altså nødt til at nakke nogle. Jamen, jeg skal lige se, hvor de er henne. Bum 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 bum. Ja, hvor er I? I små bande, I er et babianer, har jeg sagt. Nej. Hvor mange er der tilbage, som er i live? 6. Og de er nok rimelig godt gearet. Det lægger sådan lidt ind imellem. Okay. Jeg kan ikke rigtig finde dem. Måske de er højt op i luften. Nå, jeg fandt en. Han er helt over i den anden ende af mappet. Eller er det dig? Okay. Nej, det er dig. Nå, det var dig, jeg fandt. Glem det. Ja, super dag. Er god til det, ikke? Jo, for satan. Jerngeert. Sådan der. Der er nogle marker herovre med noget weed, hvis det er. Ja, for satan der. Ryg. Jeg ryger lige lidt. Jeg kan ikke rigtig finde dem, Stefan. Nå, men der går alligevel kun et minut, så er vi mod en mod en. Altså, jeg kan ikke finde dem sidste. Til næste gang, dag, så sørg for at komme væk i en fart. Jamen, jeg skal da også have noget godt gear. Sådan, nu begynder vi. Bliver jeg også teleportet, tror du? What? Ja, jeg blev ikke teleportet, Stefan. Hvor er du henne? TP... Top... Oh my god! Hvorfor døde du? Fordi at han havde diamantarmor. Så kan du også sidde her i spectator mode.
Ja, til de døde. Hvor fightede I henne? Ja, inde i midten. Inde i midten? Ja. Der hvor vi starten. Det kan jeg slet ikke finde, hvor det er henne. Nå. Og vi er færdige nu. Ja, skal vi ikke sige, det var det for det her afsnit? Jo. Altså, hvis I vil have mere, så giv lige en like. Ja, og hvis I vil se mere til mig og mine store, stærke muskler, ikke? Så må I gerne subscribe til mig også, og måske give et like. Og hvis I godt kan lide Mums, som er en kat, så må I også godt give et like. Ja. ja, gør du bare det. Yeah. Ja, vi ses. Ja, vi ses. Hej, ha' det godt. We'll never lose this connection. Nothing they can do. Stop this army.